Nej, du. Niks. Den går ikke. In laboratories across the world, countless myths quietly persist. Some are harmless. Others invite closer inspection. One such myth claims that the modern computer keyboard harbors more bacteria than the toilet seat. Here, at the Technical University of Denmark, 3 young scientists have entered the laboratory to put this claim to the test, armed with agar plates, sterile swabs, and a healthy dose of curiosity. They begin their investigation. Together, these 3 young scientists take their first careful steps into the world of experimental investigation. Christopher Blickman, observant, methodical, Rasmus Sorensen, calm, analytical, and Sophus Nielsen, curious, ever questioning. And now we leave the narration to the scientists themselves. Thank you so much, David. We're gonna take it from here. Når man ankommer til laboratoriet, er det første, at man tager kittel på. Derefter vasker man sine hænder grundigt med sæbe for at sørge for, at de er rene. Så spritter vi bordet af og sætter skraldespanden i, så vi kan gå i gang med arbejdet. På bordet har vi vores 9 prøvetagere, som vi bruger til at swappe med. Så indstiller vi vores pipette til 1000 mikroliter, da vi skal have 1 ml saltvand i posen. Herefter måles toiletbrættets dimensioner, så vi kan beregne overfladearealet af toiletbrættet efter. Så tager vi swappen forsigtigt ud af posen og begynder at swappe på toiletbrættet for at indsamle bakterierne. Så placeres den gule svamp ned i posen uden prøvetagerstangen. Så vasker vi og afspritter linealen og begynder at opmåle mobilernes overfladeareal. Ligeledes swappes alle telefonerne for bakterier. Og til sidst, men ikke mindst, afmåles PC-tastaturernes dimensioner. Så swappes tastaturerne til sidst, og så er vi klar til at massere svampen. Så masserer vi svampen for at få væsken ud, så vi kan tjekke efter bakterier. Så udtages væsken og pipetteres ned i 15 ml centrifugerør, som vi vortexer. Så afspritter vi bordet og sætter Eppendorf-rør ud på bordet. Så starter vi på fortyndingsrækken, hvor vi putter 900 mikroliter saltvand ned i Eppendorf-rørene. Fortyndingerne noteres på toppen af Eppendorf-rørene og for hvilken prøve de tilhører. Så vortexer vi rørene for de ufortyndede og starter på fortyndingsrækken og gør det samme for at sørge for, at bakterierne er blandet. Så pipetteres der 100 mikroliter for det ufortyndede over i -1 fortyndingen. Den vortexer vi. Så tager vi 100 mikroliter fra -1 over til -2 og fortsætter på den måde. Så henter vi vores agarplader, som er TSA, så vi kan begynde på udpladningen af fortyndingerne. Der skrives forskellige fortyndinger på hver agarplade og for hvilken prøve de kommer fra. Så pipetterer vi 100 mikroliter for hver prøve og udplader på selve agarpladen. Fortyndingen spredes med en Driegalski-splat. Processen gentages for alle TSA-agarplader. Da vi er færdige med alle agarpladerne, spritter vi af og rydder op. Nej, du. Niks. Den går ikke. Godt. Move. Efter vi har udpladet agarpladerne, lader vi dem tørre, så vender vi dem om, pakker dem sammen, sætter dem ind i varmeskabet og lader dem inkubere i 1 dag ved 37 grader. As the Earth completes another slow rotation, a new day begins. Efter 24 timer tager vi agarpladerne ud, så vi er klar til at tælle kolonierne. Til sidst tæller vi alle kolonierne, så vi kan bruge dem i vores beregninger. And now, for what truly matters, the data. Vi har brugt en formel til at regne kimetallet ud, altså CFU per milliliter, og derefter omregnet det til CFU per kvadratcentimeter.
Denne formel for kimetal kræver dog, at vi bruger samme volume, og det har vi ikke. Vi har nemlig brugt en plade med 500 mikroliter ufortyndet og en plade med 100 mikroliter ufortyndet væske. Derfor har vi divideret antallet af kolonier på den plade med 500 mikroliter med 5, og så dermed få 100 mikroliter. I tælleren har vi så lagt alle kolonierne sammen, og i nævneren har vi så lagt alle fortyndingerne sammen. Og grunden til, at vi har 2 fortyndinger med 10 i 0, det er fordi vi ligesom har den fra 500 mikroliter og den fra 100 mikroliter. Vi har valgt at lave et boxplot til at vise vores data. Den venstre graf viser CFU per milliliter, og den højre graf viser CFU per kvadratcentimeter. Den venstre graf er dog lidt misvisende, da vi har swappet forskellige arealer og størrelse på arealer. Derfor fokuserer vi på den højre. Der er tydelig forskel på de 3 grupper. Eller er der? Godt nok er gennemsnittet og standardafvigelsen lidt anderledes, men de er alle 3 inden for samme interval, mellem 1 og 16 CFU per kvadratcentimeter. Både telefonerne og tastaturerne ligger meget tæt på hinanden, kan man se på graferne. Dog er der lidt større forskel på toiletterne faktisk. Her har vi 2 toiletter, hvor vi har målt til under 2 CFU per kvadratcentimeter, men det tredje toilet, vi har målt, det ligger helt op på næsten 16 CFU per kvadratcentimeter. Det tredje toilet har altså 10 gange højere CFU end de 2 andre toiletter. Udover vores boxplot har vi også lavet en ANOVA-test, og selvom det ene toilet faktisk har 10 gange højere CFU per kvadratcentimeter end de 2 andre, så viser det sig faktisk, at der ikke er en signifikant forskel mellem de 3 grupper. Så man kan se, at vores p-værdi på 0,65. Her på den test her kan vi også se gennemsnittet i de 3 grupper, med vores telefoner på 5,5 og vores toiletter på 6,5 og til sidst vores tastatur på 2,6 CFU per kvadratcentimeter. Der findes ikke nogen studier, som direkte sammenligner det totale antal bakterier på mobiltelefoner, tastaturer og toiletbrætter på TSA-agar. Derfor stammer myten og sammenligningen af mængden af bakterier mellem tastatur og toiletbræt formentlig fra medieudsendelser frem for decideret forskning. Der findes dog flere studier, der enkeltvis undersøger den totale bakteriemængde på mobiltelefoner, tastaturer og toiletbræt. Dem sammenligner vi vores resultater med. Vi fandt et studie fra Estland, som undersøgte bakteriemængden på mobiltelefoner hos folkeskoleelever. Studiet omfattede 27 mobiltelefoner og fandt en median på 10,5 CFU per kvadratcentimeter. I vores forsøg lå mobiltelefonerne i gennemsnit på omkring 5,5 CFU per kvadratcentimeter. Vi fandt et dansk studie fra Rigshospitalet, udført i samarbejde med DTU Food, som undersøgte bakterier på miljøoverflader i danske daginstitutioner ved hjælp af TSA-agar. På toiletbrætter fandt de en gennemsnitlig CFU per kvadratcentimeter på 5,4 med en standardafvigelse på 2. Vores målinger fra toiletterne i Ederen og laboratoriebygningen ligger tæt på eller under dette niveau, hvilket passer med, at disse toiletter oftest rengøres. Toiletbrættet i kælderbaren i bygning 101 lå derimod omkring 3 gange højere end studiets gennemsnit. For tastaturer fandt vi et studie fra et universitetshospital i London, som undersøgte bakteriemængden på tastaturer før og efter rengøring. Før rengøring fandt de værdier mellem 1,1 og 1,8 CFU per kvadratcentimeter. Vores målinger ligger lidt højere, men stadig inden for samme størrelsesområde. Samlet set ligger vores målinger tæt på det, som tidligere studier har fundet. De forskelle, vi ser, kan forklares med brug af rengøringsmidler og miljø, og ikke kun med hvilken type overflade, der er tale om. Uheldigvis fejlede vores første forsøg, da vi ikke havde puttet TSA-pladerne i poser under inkubation. Blæseren i inkubatoren havde udtørret agaren og gjort det umuligt for bakterier at vokse. Derfor lavede vi hele forsøget igen, og denne gang med poser. Hvad kunne forbedres? Ja, vores forsøg siger intet om, hvilken type af bakterier, der er på de undersøgte overflader. Så for at gøre vores data endnu bedre, kunne vi næste gang tilføje en McConkey agarplade til hver overflade, vi har testet. Det vil nemlig vise, om der er flere E. coli-bakterier på toiletbrættet end på de 2 andre overflader. Vores data viser nemlig, at nogle af mobilerne har flere bakterier end toiletterne. Men hvis bakterierne er ufarlige, er de i princippet lige meget. And with that, the experiment comes to an end. My thanks to these young scientists, and thank you for watching.